Der er sammen til her, og velkommen til en ny video på min kanal. Og i dag, jeg vil først skynde mig hurtigt at sige, jeg har lige uploadet en video 3 dage siden. Min eksamensvideo for mediefag og sådan noget der, den havde jeg lige uploadet. Det er musik, jeg vender tag, som jeg har abonnement til. Jeg har stadig nogle problemer med det med YouTube, åbenbart. Så jeg har fjernet alt det musik, der ikke måtte være. Og så har jeg tilføjet noget nyt fra YouTubes eget bibliotek, som de rigtig gerne vil have, som er rigtig godt, åbenbart. Den kommer op igen, kommer så op i morgen eller overmorgen. Det er den helt samme video, bare med noget andet musik. Til dem af jer, som der måske ikke har set den, så kan I se den i morgen. Det var vores mediefase eksamensvideo, som jeg har uploadet. Den kommer op i morgen eller overmorgen, når I ser den her video her. Det er lang tid, jeg har været på YouTube, og jeg kan ikke love, at der kommer video op. Jeg kan ikke love, at der bliver spyttet video op til højre og venstre og sådan noget der. Der er mange ting, der foregår. Men hvis I kan lide denne video her, så smid et like, skriv en kommentar. I kan følge mig på Snapchat, der kommer frem her. I kan følge mig på Instagram, der kommer frem her, hvis I har lyst til det. Så kan I se, hvad jeg laver sådan til dagligt. Ellers så længe jeg tilbage, nyd den her video her. Jeg ved ikke, om jeg skal køre gameplay eller ej i min video. Det er noget, jeg gjorde rigtig lang tid, men jeg kan også godt bare prøve at køre det sådan her, hvor jeg bare sidder og snakker henover. Så det prøver vi, og så må vi se, hvordan det går. Og med dem her, så ses I bare efter introen. Let's go. Advarsel. Den kommende video vil nok være en del mærkelig for dig. Hvis du kan lide det, jeg laver, og eller min sindssyge humor, så må jeg gerne skrive en kommentar og smid et like. Og så skal det hele nok gå. PlayStation, og helt bestemt selv den nye PlayStation 5, der har lige været en release. Det var i november, mener jeg, den udkom. Man kunne i hvert fald forbestille den før november, og så kunne man få den i november, jeg er ret sikker på. Og PlayStation, det har altid været mig rigtig dybt ind i hjertet. Jeg er en PlayStation fanboy. Jeg har en 1'er, jeg har en 2'er, og jeg har en 3'er, og jeg har en 4'er. Jeg har haft en PSP. Ja, yeah. Er der mere? Jeg tror ikke, der er mere. 3 dage siden, så sad jeg faktisk og spillede Black Ops 1 med min rigtig gode kammerat folkeskolen af på PlayStation 3, mine damer og herrer. Det er en gammel konsol, det er et gammelt spil. Sad og spillede, og vi hygger os. Det er en fantastisk konsol, hvis du spørger mig. Jeg kan også godt lide Xbox. Det kan jeg også godt bevares. Jeg faldt bare over PlayStation, jeg blev født med den i numsen, kan man sige, så derfor så er det bare, den er groet i mig. PlayStation 5, der skete noget major her på det sidste, fordi den udkom simpelthen i måske den værst tænkelige tid, altså for gamere, det her corona her. Og der var 2 PlayStation 5'er, der udkom. De har lavet en uden diskdrev, der var billigere, den kostede 3.000 en chat, og så de lavet en, der kostede 4.200 med diskdrev. Det er de her 2 PlayStation 5 her, man har kunne købe. Man har altså ikke bare kunne gå ned i butikken og har kunne ligge i kø i den her tid her, på grund af alt det her med corona her. Og derfor så har det kun været online, man har kunne forbestille den. Så der har været grift på online-delen. Faktisk, mine damer og herrer, det første gang, man kunne forbestille PlayStation 5 i Danmark, der sad jeg faktisk på Elgigantens hjemmeside. Mulighed for at forbestille den, men jeg var nær åbenbart, fordi jeg gad ikke betale mere. Jeg kunne huske, at det var dyre på Elgigantens hjemmeside, end var i Føtex eller Bilka. Så jeg sagde sådan her til mig selv, jeg gider ikke betale mere for den i Elgiganten, så jeg venter og kører den i Bilka. Nu sidder her nogle måneder senere, og jeg har den stadig ikke, så der kan man bare se. Det var første launch, og der fik jeg den ikke. Der kommer et drop, hvis man kan kalde det senere hen. Man kan sammenligne lidt med Yeezys, nogle ting. Når de dropper, så dropper de over flere omgange. Og det samme med PlayStation her. Så man har kunne forestille den igen. Jeg var i skole den dag. En anden af mine kammerater, han ville også gerne købe en PlayStation 5. Og en til hans kammerat. Jeg ville også gerne købe en. Og en til min lillebror. Så vi var i skole. Det var heldigvis julehyggedag. Så vi sad faktisk bare i skolen og sad i kø. Vi sad på Bilka, Føtex, Power, Elgiganten, Coolshop, Whoopty. Flere sider, hvis der også er det. Vi sad på alle de sider der. Dem fra klassen af, de hjalp os, sad der i timer og ventede og var klar. Og vi fik én PlayStation, og det var min kammerat, der fik den. Så det var nederen. Jeg fik ikke den PlayStation 5, men jeg fik Spider-Man Miles Morales. Det fik jeg samme dag, mener jeg nok, det var dagen. Og det fik jeg faktisk købt for 350. Det var bare så billigt. 350. PlayStation 5. Har et spil. Jeg har ikke konsollen, så jeg venter. Grunden til, at jeg faktisk laver den her video her, det er faktisk hele den her debat her, om det er okay at købe en PlayStation 5 og sælge den til dyrere. Jeg kan huske, at jeg var på Facebook, det er noget tid siden, og jeg så en artikel. Jeg har fundet artiklen heldigvis, men jeg har ikke kunne finde Facebook-opslaget, men jeg kan finde artiklen, så det er meget nice. Men grunden til, at jeg faktisk bare lave en video, det er på grund af den her debat, det jeg snakkede om før med, er det okay at købe noget og sælge det dyrere. Lav et udbud, og der er rigtig høj efterspørgsel, så plejer det, man har, det plejer at være mere værd. For eksempel med andre ting. Altså for eksempel, hvis jeg går ind på debat lige nu, der kommer nogle billeder frem. Altså det vælter bare ind, mine damer her. Det er rigtig dyrt, og der er rigtig mange ting. Men er det okay? Er det ikke okay? Det er det der spørgsmålet. Artiklen, som jeg fandt, den altså underrubrikken, den lyder faktisk sådan her. Desperate køber og grådige sælgere mødes på debat, hvor den nye PlayStation 5 sælges til skyhøje priser. Fortæl også i den her artikel her, at de har prøvet at tage fat i nogle af de her, der har altså købt PlayStation, der har fået den, og så sælger den dyre. De har prøvet at tage fat i dem, men de har ikke vil interviewe eller sådan noget der. Jeg tror bare, de har skrevet det for at skrive det. Heldigvis, mine damer og herrer, så er DBA ligeglade, fordi der foregår ind på DBA meget af det. Og de er heldigvis ude at sige, at så længe det her det ikke bryder loven, så er de faktisk ligeglade, så det er frit. Siger hende her, Lene Christensen, som er kundeservice-chef hos DBA. Men hvad er problemet så? Altså, så folk er stadig sure. Jeg startede faktisk med at ville lave en video her, fordi jeg så en masse kommentarer på Facebook, der bare havlede folk ned, som der valgte at købe en PlayStation, sælge den dyre. Men altså, hvad er problemet så? Fordi de har lov til det. Er der overhovedet noget problem? I kan skrive noget i kommentarerne dernede, hvad I synes. Har I fået en PlayStation 5?
så er det nice. Men synes I det er okay, at man køber noget og sælger det dyre, eller synes I ikke det er okay? Så, jeg har det sådan her med dem her. Altså, jeg har i hvert fald 4 par Yeezys, og dem har jeg alle sammen købt til. Nogle af dem har jeg købt til normal pris, og et af parrene, dem har jeg købt til 2.000 kroner. Og der kom der en mand helt fra København af, i en kasse med bong, med sko, gav dem til mig. Det kostede 16 eller 1700, man kunne købe dem ind på Adidas hjemmeside, og jeg fik ikke fat i dem, så derfor så købte jeg dem til 2.000 kroner. Så han har tjent 300 kroner i hvert fald på de her sko her. Det er jo det helt samme, det der foregår der. Han har nogle sko, købt dem til det, de har kostet, han går på nettet, og han sælger dem og får nogle penge for det. Det er samme det, der foregår med PlayStation. Man lægger sig i kø, man får en PlayStation til 4.200, man går på DBA, lægger det op, og man sælger den til 6-7.000 kroner. Det er helt det samme, det der foregår her, og jeg synes ikke, at man har ret til at være sur. Den eneste måde, hvis man altså er sur over det, man er bitter over det her, man fik den ikke, man er sur, man er... Den eneste måde, man kan stoppe det her, det er bare at lade være med at købe. Det er sådan set bare det der. Hvis man lader være med at købe de her ting her, så stopper det her. På den anden side, så sidder der også nogle folk derude, der har glædet sig rigtig mange år. Der kan sidde folk derude, der har glædet sig 2 år, 3 år, måske 5 år på, at der skulle komme en ny PlayStation. De er måske villige nok til at give de her 8.000 kroner her. De, altså enten man har sparet op i lang tid, eller man har et godt arbejde eller så videre, så kan man altså godt gå ud og give de her 8.000 kroner, eller hvad det er. Man vil have for den. Det er sådan her, det foregår. Sådan har det altid været, og sådan kommer det altid til at blive. Hvis der laver PlayStations, end der er folk, som der gerne vil have den, så stiger prisen. Så stiger prisen, når Sony de kan nå at spytte flere konsoller ud og sende den til butikker osv., så stiger prisen bare. Og så de her, der har fået den først, de kan sælge den til dyre. Og jeg synes faktisk, det er okay. Jeg har ikke noget problem med det, fordi jeg kommer ikke til at købe en på DBA. Jeg kommer til at vente, fordi jeg gider ikke give 8.000 kroner, eller hvad det er, den koster. Jeg kan sagtens vente. Jeg synes, det er fint nok, at man køber og sælger. Jeg tror, hvis jeg havde ikke gjort det samme, fordi jeg virkelig glæder mig til at få den. Så jeg vil spille på den med det samme. Men jeg synes et eller andet sted, det er fint nok. Altså, det er dem, der har købt den. Det er deres penge. Det er dem, der har været inde og købe en PlayStation. Det er dem, der vælger at sælge den videre og lave en forretning. Så det kan jeg ikke tage mig af. Hvis man skal stoppe det her, så skal man bare lade være med at købe den, mine damer og herrer. Så det er det eneste, jeg kan sige. Men jeg vil rigtig gerne have, at I skriver noget i kommentaren lige nu. Er det okay, det de gør, eller er det ikke okay, det de gør? Så det er faktisk bare sådan der, mine damer og herrer. Det var den her video her. Jeg vil bare snakke lidt om det. Jeg sidder stadigvæk med mit spil, og jeg kan ikke spille det, før jeg får en PlayStation, og det gør jeg nok først til starten af februar eller sådan noget lignende. Jeg har dog hørt, at en ven arbejder et sted, og han siger, at til den 1. januar, der kunne man måske gå ned i butikken og forbestille, men det er ikke det. Okay, så jeg ved det ikke. Dude, hvis du er så sur, så bare lad være med at købe den. Det skader ikke mig. Jeg kan lige meget, om folk de sælger dyre og laver hen over mit hoved. Hvis jeg bare sidder og venter til februar, så kan jeg stadig godt få en PlayStation til 4.000. 200 kroner. Så der er ikke nogen, der bliver skadet. Det var denne video her, mine damer og herrer. Håber I kunne lide den. Smid et like, skriv en kommentar. Følg mig på sociale medier. Og ellers, mine damer og herrer, så kommer der min mediefase eksamens video kommer op her om et par dage på min kanal. Tak fordi I gør os med. Vi ses bare i næste video, der kommer op på min kanal.